Hej alle sammen, det er mig Linus igen. Vi har kun lavet den der infovideo, men vi laver en parkour-video. Og mappet hedder Cloud. Hej alle sammen. Så har vi krisebassen her, Linus. Med flotte bukser på. Eller og jeg shorts. Shorts til det her map, jeg har prøvet det før. Oh wow. Det har jeg også, og du var bedre end mig. Jeg døde igen. Jeg burde vide det. Det er fandme Freddy. Jeg er mega dårlig til Minecraft parkour. Jeg bag dig. Du springer først. Grisebasserne først. Fuck, så gjorde du det. Improve. Har du et problem med det? Ja. Wow. Jeg så en dø. Det var et godt syn. Jeg kan se dig. Jeg kan se dig. Det er fordi Linus er skide hurtig, og jeg er skide langsom. Nej. Men jeg er bedre end Linus. Ej. Død. Det gjorde jeg ikke. Seriøst, stod du ved den her? Det er jo... Jeg gik ned i vandet. Gjorde du også? Gik du ned i? Jamen. Gik du heller ikke ned i vandet? Nej, det var fordi da jeg prøvede at løbe, så gjorde den det der med, at du går sådan her. Fuck. Jeg kan så se dig. Jeg er helt så op. Nej. Okay, Jeppe Knæk. Jeppe Knæk, jeg kan se dig. Kig. Jeppe Knæk, jeg kan se dig. Okay, Snowman. Nickness. Hey, jeg har lige været forbi en luftballon. Det er cool. Nej, jeg gik ned i vandet igen. Hvorfor går du ned i det? Det ved jeg ikke. Det var sådan, nu går jeg ned i vandet. Og jeg døde ved den første igen, for jeg kommer til at gå ned i vandet. Det var sådan, jeg det er fordi, grunden til at man bliver respawnet i vandet, det er fordi, at du skriger så meget, og det gider adminsene ikke have. Så hvad hedder det? Jeg fisker de derop med deres fiskestang, fordi de ikke vil røre ved klappen grisebasse som Linus. Ej. De lille nuttede grisebasse, ej. Med bukser på. Med bukser. Hey, Jeppe her. Okay, jeg ved ikke, hvad en gris siger. Jeg skal have et andet skin. Det er fint. Jeg skal lave mit eget. Du mobber mig. Shut up, ej. De folk må ikke gå ind i mig. Okay, folk slået fra. Epicness til... Jeg gik ned i vandet igen. Hvorfor går du bare... vand. Ej. Jamen, jeg dør hele tiden på grund af, at der er et eller andet vand lige der, hvor jeg skal lande, når jeg hopper. Og jeg kan da se dig, men du har slået mennesker fra. Jeg har slået firkantede mennesker fra. Jeg er også firkantet. Jeg døde lige foran dig. Rundt. Nej, den er. Den er firkantet. Prøv lige at forestille dig sådan, at man lavede en update til Minecraft med sådan nogle firkantede baller. Det kunne fandme være sjovt. Jakko. Bakskøl. Ej. Nej. Jeg gik ind i vandet igen. Hvorfor går du ind i det? Jamen, jeg kommer altid lige til så langt ind i vandet. Cheat. Linus, jeg tabte. Ej. Okay, fast mode. Jeg er ikke god til det her. Jeg er så dårlig, og jeg har vundet det her map. Ej, det har jeg faktisk aldrig. Jeg bliver nødt til... Er du bange? Kan du bange? Jeg er ikke bange. Og jeg kan heller ikke gå. Fuck.
Jeg kan i gang. Jeg gik ikke engang ind i vandet den her gang. How could you? Jeg er længere. Nu er jeg lige over skoven. Jeg kender en snydevej. Så jeg kan snyde fra nu af. Jeg skal nok skrive det til adminsene og ownersne. At de skal fikse det. Nej. Kunne bare fixe mappet. Fix it! Hey Jeppe, jeg så dig i luftballonen. Prøv at gå tilbage til luftballonen, så lad os lige ned. Okay, vent lige, og så skal du også hente et æble. Jeg har altså ingen æbler. Jeg vil have et æble. Er det der Shrek eller sådan noget, så kommer der bare en. Ja, det er jo Minecraft, hvor du falder ud, hvis du trykker shift. Jeg har aldrig prøvet at komme så langt. Det er parkour. Okay, jeg vil luft. Hvad laver du, Linus? Jeg venter på dig. Vent lige, jeg hopper der, så. Okay. Du hacker. Jeg kan se dig. Hey, det var der, hvor jeg altid gik i vandet. Det var lige der, hvor du døde. Hey, jeg klarer parkouren. Jeg klarer parkouren. Hey, Valdemar inde på serveren. Jeg går lige ind på Sonic. Valdemar er altså inde på serveren, Jeppe. Du er helt sikker? Jeg så ham. Jeg mener det. Prøv selv at skrive til ham. Er du helt sikker? Jeg så. Hvorfor skriver han ikke tilbage? Jerry. Jeg skriver lige på til ham på Steam. Hej, jeg så dig. Nej, ikke det her. Nå, jeg skal komme igen til Sonic, hvis du undrer dig. Jeg er jo klar med det, så jeg spiller Sonic. Gotta go faster. Okay. Så han er inde på Sonic sammen med mig. Valgdelen. Han skal bare LOL på Steam. Lol. Non. Det lyder som om man siger non, når man laver det på. Nej. Jeg er kommet langt i Sonic, og så dør man, når man lige er kommet så godt. Yeah, jeg kom der til, hvor jeg døde. Please don't die, Jeppe. Bebe. Ej. Jeg ved ikke, hvordan jeg overhovedet kan klare alle de her maps. Ej, den her Sonic er svart. Det er fandme surt for ham. Lol, jeg kan fandme bare cheat. Jeg kom til at tage et skærm. Så vandt jeg. Okay, så gå ind på Sonic. Sonic, gotta go fast. Hey, jeg så Valdemar igen. Valde er dernede. Han er jo premium herinde. Det ved jeg jo. Det har han. Ja, så der. Jeg er nødt til at slå folkene fra. Det er sjovt, Valdemar, han bare går rundt herinde. Han er lige død. Oh my god. Her, jeg kan se Valdemar igen. Det er fandme godt, det her. Jeg er fandme god i dag. Så man skal bare hop. Seriøst? Ej, man skal sgu da derned. Nej, jeg er død. Det skal man fandme. Ej, hvor fanden skal man hen? Altså i Sonic? Ja. Du gælder bare ham, og ja, det gælder om at komme derhen, hvor man skal hen. Men hvor er du overhovedet henne? Jeg ved, hvor du er. Okay, det er der. Men jeg dør altså hele tiden. Skal så op derned? Det skal man. Fordi det siger jeg. Hej, Jeppe. Scary maze. Ej. Hey, Emil er også herinde, altså Emil Storevang. Hvorfor Han er også herinde. Er du helt sikker? Ja, altså har han sådan en babyskin med en ble på. Er du sikker på, at han ikke har sådan et? Ej, det er lang tid siden, jeg har set ham i Minecraft.
Okay, men jeg er helt sikker på, at jeg lige har set sammen. Hvad hedder han? Emil Storvang. Det er ham. Okay. Det er sammen bare hen på en stjerne. Her det går egentlig temmelig godt for mig på Sonic right now. Skal vi sige efter Sonic, så skal jeg faktisk lige se noget i fjernsynet. Det er underligt, at Valdemar og Emil er herinde. Det er da ikke underligt. Det er bare skide fedt. Det er lidt underligt. Gotta get... No. Har du klaret Sonic? Nej, slet ikke. Det har jeg heller ikke. Jeg er lige død. Det er også lige... Det har kaldt det, de har, lavet forkert navn. Det skal være Sonic the Hedgehog. Det synes jeg også. Sonic Pindsvinet. Der er faktisk et Sonic map, der er sådan her. Det hedder Sonic Generations. Men jeg spiller ikke rigtigt. Er der regnbuer i Sonic? Ja, det er det. Det har jeg fandme aldrig set. Det er der altså. Jeg kan bare huske, da jeg gik i 0. eller sådan noget. Så var det skide nice at spille Sonic. Sådan. Jeg spillede mega meget Mario, da jeg gik i 0. Jeg kendte næsten ikke engang Mario. Jeg har altid elsket Mario. Også lige da du blev født. Nej, jeg elsker Mario, siden jeg har været sådan noget 5 år. Mario! Jeg fik min første computer, da jeg var 6 år. Der var jeg. Det var det eneste, jeg så Mario. Det var Mario. Jeg ser sådan noget, der hedder Mario bloopers. Altså fejlen af Mario. Hvad mener du? Altså fejlen af Mario. Nej, men det er ligesom Garys, altså ved Idiot Box, bare med Mario. Og så er det ikke sådan, så er der ikke episoder, og så laver de forskellige ting. Ja. Det er det jo faktisk også, Idiot Box. Ja. Ej. Hvorfor fanden laver de her ting, de er så nemme? Hvor fanden er du? Hvor er du? Hvor er du? Prøv at komme ned, men der står en anden. Lol, der er en, der har et Sonic skin. Punch! Kan du overhovedet se mig? Nej. Ja, hvordan er du kommet så langt? Nu kan jeg se dig. Jeg er bare god. How could that happen? Hvorfor fanden skal jeg laksen? Jeg lige præcis skulle dø. Fuck. Bike. Psycho face. Psykolog. Face. Jeg havde engang psykolog på Steam. Måske skulle vi egentlig fortælle, hvorfor vi har det her navn. Altså engang det hed jeg psykolog på Steam, bare med S uden alt det der. Altså jeg ved godt, at det er rigtigt med alt det der, men jeg hed engang psykolog, så jeg valgte psyko. Og Jeppe, du valgte? Face. Så det blev til Psycho Face. Men så havde vi også brugt alle vores e-mails sådan, til at lave andre kanaler, som ikke blev nogen succes. Har vi lavet andre kanaler? Altså, jeg har Mr. Popper, men yeah. Den får du aldrig brugt, gør du? Nej, jeg havde faktisk nogle episoder med Just Cause 1. Jamen, skal vi ikke lave Just Cause video en dag? Jeg kan godt lide Just Cause. Jo, det kan jo godt være. Kan du ikke lide Just Cause? Jo, jeg har bare ikke spillet det i virkelig lang tid. Hvor mange timer har du spillet det i alt? I don't know. Jeg har spillet det i 1 time i alt, næsten 2. Har du spillet det originale? Altså bare Just Cause 2? Ja. Det har jeg også. Så ja, det har jeg spillet. Men jeg synes ikke, det er særlig godt lavet. Hvad? Okay, jeg har klaret det her map. Seriøst? Hvorfor klarer du alting før mig? Maybe because I'm good. Det er fordi, jeg bare døde ved det samme sted igen og igen og igen. Der er bare 2 steder, jeg ikke kan klare. Wow, videoen har bare 17 minutter.
Wow. Fuck. Wow, der er et map, der hedder Valentin. Det spiller jeg lige nu. Ja, så er det bare mig. Det kunne være, at vi skulle lave en hel serie med parkour. Hvorfor skal jeg lagge? Vi kunne lave en hel serie med parkour, Jeppe. Ja. Yeah. Men jeg ved ikke. Vi kunne bare lave vores egen helt ultimative umulige parkour. Men ja. Jeg synes snart, vi skal til at få lavet episode 20. 20? 20, med 2. Ej, fuck, jeg gider ikke det her Sonic. Jeg kan fandme ikke klare det. Skal vi så uploade episode 2 snart? Det kunne godt være. Altså, vi laver en episode 2, så... Jeg tror, jeg vil prøve en, jeg ikke har prøvet. Okay, men... Over the Hill, tror jeg. Jeg skal faktisk snart til at gå på grund af, ja. Skal du ud og gå med den gamle hund? Nej, det skal jeg ikke. Skal du ud og gå med den gamle kat? I have to see something on TV. Jeg har faktisk prøvet sådan, hvor jeg skulle gå tur sammen med mine 2 storebrødre med hans kat. Og ja, den gad så ikke gå tur, og han har sådan et kattehalsbånd til den. Men den gad selvfølgelig ikke at gå tur, så da vi, kom til sådan, da vi var kommet hen til en fodboldbane, så lagde han sig bare ned, og så træk min storebror var sådan en kat, der lå ned på græsset. Lå han ned på græsset? Nej, det gjorde katten, og det så simpelthen så sjovt ud. Hvad fanden er det? Men det der tv-program, det starter faktisk sådan nu af, så... Ja. Yeah. Så vi ses til episode 2. Ja, der kommer nok flere af de her videoer, men kun hvis I kan lide det. Altså, jeg regner med, at der kommer en episode 2 ud af det her. Så hvis vi får måske 50 likes, og... Jeg regner ikke lige med, at vi får 50 likes. Ja, hvor mange så? Okay, 25 likes og 15 dislikes. Så tror jeg, at jeg vil lave en ekstra. Så ja, vi ses. Altså, jeg vil gerne være med til at lave en ekstra i morgen. Ja, yeah. Der kommer nok en episode 2 med parkour i morgen. Ja. Så håber I ser med, men vi ses. Ja, vi ses.